Det er Blue TV her, og i dag spiller vi noget Build Battles inde på Hypixel. Og ja, lad os se, hvad vi skal bygge. Vi skal bygge en viking, og jeg er så dårlig til at bygge ting. Så lad os se her, hvordan bygger man en viking? Jeg tror, vi skal have en, jeg skal finde noget godt. Hvad har en viking på? Han har noget brynjetingest. Jeg kunne, jeg ville tage det her, men nej. Hvordan? Okay, 2 sekunder, lad mig lige google. Okay, så jeg har fundet et billede af en viking. Lad mig lige se her. Okay, så du skal have noget uld her. Du skal have noget brunt uld. Jeg ved ikke, jeg synes ikke det er sådan noget. Jeg synes det er helt fair, at vi gør sådan noget. Jeg er så dårlig til det. Og vi skal have noget blå her. Det var ikke blå, det var lille. Okay, så man starter med det her. Oh my god, det kommer til at være forfærdeligt. Tre minutter? Nej, det tror jeg da ikke, jeg kan nå det på. Det kommer til at være forfærdeligt. Okay. Skulle jeg have noget blå? Lad os sige, den går herop til. Og dem der undrer sig, det her er meningen, at det skal være noget brynje, noget, tror jeg. Jeg har ingen idé, hvad jeg laver. Jeg sætter bare nogle random blocks. Lad os sige, det her det er en weekend. Nej. 2 minutter. Oh my god. Nej, nu kun en gang, og så skal vi ind her. Jeg tror det, vi kan vinde det. Det der, det burde være hudfarve. Ingen idé. Skal have et tillæg. Så har han nogle blå øjne. Oh no. Her må nå det. Okay, så tager jeg det her. Grå uld. Hvad har jeg? Jeg har 1 minut, jeg når det ikke. Jeg har ikke engang armene. Hvor kan det være? Jeg når det ikke. – 30 sekunder. No. Jeg kan ikke nå den. Jeg stresser. Nej. Det kommer til at være forfærdeligt, det her. Nej, jeg når det ikke. 10 sekunder. Nej. Det er min. Hvad var det? Nej. Ja, epic. Den er mega fed, den her. Den er faktisk fint nok. Bortset fra, den er skildret. Pretty good.
Men den der økse der, det ved jeg ikke lige helt... det var det ret godt. Det var det fint nok, det der. Det tror jeg skulle være et vikingsted, men det var ikke rigtigt... Det havde jeg også tænkt over selv. Det der, det var det fint nok andet, han mangler øjne til. Jeg tror, jeg vil give den good, den her. Den er faktisk rigtig, rigtig god. Lidt spinkel viking. Et vikingskib, det er rigtig, rigtig godt lavet, men det er stadig hvad emnet var. Eller hvad tingene man skulle lave var. Det var selvfølgelig emne viking. Det der har jeg faktisk ikke give super på, fordi jeg kan... Den er også fint nok. Jeg tænker mig at give den good, fordi at den viking, den ligner ret meget en, og det der, det ligner bare slet ikke en viking. Wow. Jeg kom på 6. pladsen, jeg vidste ikke bag mig en til, og det skal være en løve, og skulle jeg bygge den ud af, ja, det synes jeg skulle, og den har sorte øjne, ja, og lad os lige se her, benene er tynde, og vi kan bygge nogle, eller vi skal også lave nogle klør på den, så jeg tror, jeg tænker, at vi gør sådan her. Jeg ved ikke lige, hvad helt min idé var. Min idé var sådan lidt, at den skulle sådan rejse op. Nej, det går ikke. Det går ikke, det her. Ej, det kommer til at være forfærdeligt. Oh gosh. Det kan være, at den skal æde et eller andet. Jeg ved det ikke. Det var forfærdeligt, det her. Oh no. Og jeg er færdig forkølet, så jeg skal bare nyse lidt. Det er det lige nu. Oh my god. Jeg er forfærdelig. I det mindste giver mig noget andet. Jeg sådan nogle ting, jeg er forfærdelig til. Jeg føler mig så... jeg føler mig så uheldig. Og så alligevel ikke. Er det her en giraf eller en abe, eller hvad er det nu ligner? Det ligner en abe. Altså, jeg ved ikke, hvad I synes, men jeg synes, det ligner forfærdelig meget en abe, det her. Nå, hvad har den? Den har sådan en monkey ting. Det skal nok ikke være den. Det skal være en lidt lysere farve. Jeg tror ikke, der er noget, der lyser end det her. Eller har de en sort manke? Jeg kan ikke huske. Okay, vi tager bare noget yellow i mål. Fuck det her. Oh my. Ja, det er en løve, hvis I ikke kan se det. Kunne jeg få lov til det her? Lad os sætte nogle practicals. Okay, her. Og så kan det være noget hard. Ja, den er meget sød, den er. Den er meget sød. Den er
Okay, vi prøver noget andet. Plot weather. Sunny. Plot flow, nej. Custom scores. Blocks. Nej, det var ikke der. Go back. Color. Black. Sådan der. Nej, det skal sgu da ikke poppe ud af øjnene, mand. Det her ser også bare endnu mere creepy ud. Kunne du lade være med at ødelægge det for mig? Lige nu spil, fordi jeg kan faktisk ikke lide dig. Jo, jeg kan godt lide Minecraft. Halen, mand. Det er halen. Og det skal vende sådan opad, og så skal den sådan lover lidt. Nej, det ligner en løve. Ja. Lad os se, hvad noget de har bygget. En løve, som der ser meget fint nok ud. OK har jeg tænkt mig at give den. Min er nok ikke meget bedre. Wow. Okay, der lægger man lige ud af recording. Okay, lad os se her. Nej, bare nej. What the fuck? Oh my god. Please ikke sige, det bliver min. Det er min. Oh my god. Oh my god. Nej. Jeg tænker mig at sætte mig her i graven. Super cute. Hvorfor? Jeg glemmer vote. Det her, det ligner en kat. Nej. Det her, det ligner alt for meget en kat. Nikolaj. Jeg synes det er fint. Og det her, det ligner bare en torpedo. Den her, den bliver i hvert fald ikke færdig, kan jeg se. Så jeg tænker mig at give den super puff, fordi den ikke nåede at blive færdig. Oh my god. Legendary. Nej. Den er også fin nok. Er der sket noget med dig? Er du okay? Er du okay? Den er vist ben. Den er cute. Den er cute. Det ligner også en kat. Og hvorfor er den død? Det er sgu da sådan for den. Pas lige på med at dræbe jeres katte. Vent, det var ikke min, den her. What the... Okay, det her det gik ikke lige så forventet for mig i dag, men i hvert fald så husk at smide et like, hvis I kunne lide den her video, og hvis jeg skal lave mere af den, mere sådan nogle her videoer, noget Minecraft, noget Skywars eller sådan noget, så må man meget gerne skrive ned i kommentaren, og vi ses i næste video. Hej hej.